Jamen, det er jo... Den her, det er jo ikke helt godt for mig der. Jeg er jo bag 4-0 til Marcuso lige det tidspunkt. Ja, jeg kan se mig selv der. Det, der er ikke, jeg er ikke tilfreds i hvert fald lige der. Det var min debut på A-scenen, som jeg så glædede mig til. Så jeg var, ja, selvom... Ja, jeg var utrolig skuffet. Det var jeg, da jeg kom bag 4-0. Men så, som man kan se her, ja, jeg er stadig skuffet, selvom jeg faktisk kommer nogenlunde godt tilbage. Ja, det sad faktisk bare hårdt i mig, for jeg synes, det var så dårligt, at jeg kom tilbage, eller kom bagud så hurtigt på 40 minutter. Jamen, det var en god blanding. Altså, Marcuso, han er bare, selvfølgelig, Marcuso er også en af de bedste, så man er jo lidt nervøs, når man kommer ind der sin debut på den helt store scene og skal møde en af de store kanoner. Ja, det er jo faktisk utroligt tæt på at komme op på 4-4. Den går så ikke ind. Jeg vil heller ikke sige, at den 100% skal gå ind, den chance. Men det, altså, man kan jo godt være heldig, men det er FIFA, alt kan ske. Men ja, det var lidt ærgerligt. Det havde været ligesom ramt toppen, hvis jeg ligesom havde lovet comeback der, ikke? Så jeg havde faktisk vundet på udvalgte mål, hvis jeg havde scoret der. Ja, jeg var stadig skuffet, ikke? Men altså, jeg var stadig en fed debut, kan man sige, på A-scenen. Ja, her spiller jeg jo så kvartfinalen mod FCK igen, eller mod Marcuso. Der var der ikke rigtig nogen, der havde troet, vi havde kommet hertil. Fordi vi kommer ligesom ind som underdogs, og ja, kommer faktisk til finals jo, møder SK igen. Hvor vi så ender med at vinde. Hvor det var, ja, det var en fantastisk følelse. Jeg bare kæmpet for meget for det. Der var sket meget over sæsonen, for mit vedkommende i hvert fald. Og jeg synes i hvert fald, jeg følte mig meget, udviklet meget som spiller, også igennem hele sæsonen. Så synes jeg også bare, giver lidt pole der, at jeg taber i starten, men så vinder jeg til sidst også. Så er det jo så finalen her, hvor jeg spiller med min egen klub, Brøndby, med mine gode kammerater. Ja, det var en meget underlig følelse at spille mod dem, man altid sidder og spiller mod til hverdag og træner mod. Og så lige skulle sidde i en finale mod dem. Det var en underlig følelse, men følte man også stolt, ikke? Så altså, det er vanvittigt også, her der straffe. Ja, chipperen er lidt mærkeligt, men ja, det kan jo også et eller andet. Men det er generelt en meget underlig følelse. Også fordi, når man selv er udlejet derfra, men ja, min klub Brøndby har også fortalt til mig, at jeg skal repræsentere den trøje, jeg er på, og på det tidspunkt var det Hobro. Så det gør jeg jo selvfølgelig. Så ja, gik vi så ind og vandt. Ja, så til her, hvor vi lige har vundet, hvor vi så løfter pokalen. Ja, jeg kan huske, det var en vanvittig følelse, efter man er kommet. Man har egentlig haft en god sæson, og så kommer lige pludselig til finals. Og så bare alle sammen præsterer jo enormt godt, og så lige kunne stå med den pokal. Jeg ved ikke, hvad jeg skulle tænke på det tidspunkt, for det troede jeg slet ikke var muligt at kunne gøre det. Så det er en ubeskrivelig følelse at stå sådan der, efter man også har set for mange år siden, hvor Brøndby vandt Superligaen. Det tænkte man, det ville man gerne, og så står man lige pludselig selv der. Så det er fuldstændig vanvittigt at stå der. Ja, nu så kommer man til playoff her. Og så få tildelt en plads efter Superliga-trofæet, kan man sige. Og som man ser her, jeg har en kamp fra Kvalmer til VM på det tidspunkt. Hvor den står 2-1, hvor man så min modstander her viser en kæmpe chance sidste minut. Jeg husker meget, jeg var meget nervøs. Kan man også godt se her, det er vanvittige scener. Jeg spørger også på barnet, for jeg har målspark, og der er jo ikke så langt, der er 40-40 sekunder tilbage, og det går nok ikke meget. Så jeg spørger også bare, hvad jeg skal. Den siger bare, den skal bare ud der. Så vi sidder og bruger hele pausen for, hvordan jeg ordentligt skal gøre det. Så ender det jo selvfølgelig også med, at jeg får den ud, uden min moster når rører bolden. Så det var helt vanvittigt. Så vi så her på en afgivende situation, hvor jeg er meget få sekunder for at falde mig til VM. Hvor det er fuldstændig vanvittigt tidspunkt. Jeg tænker ikke så meget over, hvor jeg er henne. Hvor jeg er lidt rømme, jeg tænker på, at jeg skal vinde hver kamp, jeg spiller. Det gør jeg så også her. Man kan se, flyver op til barne. Det var bare kæmpe stor. Vi har også siddet i utro lang tid i træk hele weekenden. Og så endelig komme hertil. Det er ubeskriveligt. Det er helt vanvittigt. Jeg må sige, enormt glad. Det er ikke så tit, jeg viser sådan noget følelse der, men det går jeg der, for det var det største, jeg har prøvet. Så det var helt vanvittigt. Det var vanvittigt også, fordi altså, vi kommer op, hvor vi ser den afgørende, hvor Lausensværet taber. Og så kommer vi op igen, hvor hun spiller mod skifter. Hvor Lukas og jeg sidder nede under og ser den på stream. Og så kan vi bare se, at han går helt amok, og så skynder vi også bare lige op til ham og jubler med dem. Og det,
det er vanvittigt, at vi begge to kvalder til VM. Må man sige. Ja, så er det så nu, hvor VM desværre er aflyst. Får en besked kort tid inden. Vi er faktisk afsted med hele Brøndby-holdet. Hvor lille Lys er jo, og kvalder også. Ja, det var da en ordentlig mavepuster at få. Det er noget, man ligesom har set frem til. I hvert fald, Lille Lys har jo spillet hele året for det, men jeg er nok det sidste halve år, hvor jeg ligesom kommer så hurtigt. Det skete så, man kan sige, en hurtig forvandling mig, hvor det bare går meget stærkt. Hvor så lige pludselig bare, ja, man får intet ud af det, fordi det er ligesom det, man har kæmpet for. Ja, det var utrolig hårdt at få at vide. Også, ja, det er bare, ja, det var vanvittigt. Også selv for Lille Lys, fordi vi var gjort sådan at kæmpe os i forhold til sidste sæson for eksempel. Så det var, ja, det var meget tragisk, men ja, så kan man lige bruge til næste sæson igen, hvor man ligesom kan bruge til motivation. Det er at sige, altså, man er kommet til VM en gang, så hvorfor kunne man da ikke gøre det igen? Her kan man så se, at jeg skal til en interview med min holdkammerat Fredberg, hvor jeg lige har vundet Brøndby E-Cup, som er en turnering Brøndby holdt, hvor jeg ligesom, ja, jeg vinder og slutter min sæson af på. Hvor den startede. Jeg vinder jo Dana E-Cup. Det er min første skridt i min karriere for Brøndby. Hvor jeg vinder den, og så slutter ligesom egentlig lidt. Altså det er ja, en lidt mindre turnering i Danmark, offline. Hvor jeg så ligesom slutter af med, jeg starter med at vinde en, og så slutter af her til sidst med at ligesom, ja, efter den irriterende meddelelse på min VM, så en lille oprejsning der, ikke? Jamen stadig godt kan. Det var dejligt lige at få den med det sidste.